Vi skal have lagt nye klinker her i vores baggang. Men inden vi starter, har jeg fjernet de gamle fodlister, udlagt et selvnivellerende spartelmasse, ca. 3-4 mm, fejl og støvsuget, det er meget vigtigt, det er rent. Men lige inden vi starter, er der en lille detalje, vi skal have med. Som vi kan se, kan klinken ikke gå ind under vores gerigt. Derfor skal vi have skåret lidt af. Vi bruger en 4 mm masonitklods til at lægge imellem, som udligner tykkelsen på vores fugemesse, og så skåner den stenene, når vi skærer. Som vi kan se, har vi nu fjernet et lille stykke af gerigten, og nu kan vores klinke komme ind under, og der er plads til flisemørtel. Jeg har nu fundet midten af rummet og slår lige en streg med min blyant. Herefter vil jeg lave en prøveudlægning af klinken, som vi er sikre på, at vi ender uden at skal have små bitte stumper i ude ved væggen. Jeg lægger spidsen af klinken lige med stregen, jeg har slået, og vi bruger en 6 mm flisekryds. Den placerer vi hernede i hjørnet. Og her kan vi se, at vi har været heldige. Vi skal skære af klinken, i stedet for at lægge et stykke på. Havde det nu været tilfældet, at vi skulle have haft et stykke på herude, i et lille hjørne, så kan man starte nedlægningen af klinken ved at flytte den en halv. Så vi starter ved midterstregen ved hjørnet af klinken. Jeg har nu fundet midten af rummet på den lange led, og da vi har valgt at lægge klinkerne diagonalt, så vil jeg lige have en hjælpestreg, der ligger 45 grader på midterlinjen. Har vi nu valgt en tyndere klinke, så har vi også kunne bruge en mindre tandstarte. Men i det her tilfælde med en tyk klinke, bruger vi den store. Vi starter nu med at lægge vores klinker efter diagonalstregen. Får den til at passe, så man lige kan se den. Og så trykker vi klinken ned i mørtlen. Lægger vores små hjørneafstandsklodser på. Og lægger den næste klinke, som også skal ligge med diagonalstregen. Skulle der nu komme lidt flisemørtel op imellem fugerne, så husk at få det fjernet, inden det størkner. Vi skal have skåret en af vores klinker op til muren. Jeg har lagt en klink på den flis, som vi har monteret før. Jeg tager et mål ind til muren, der er 10 cm. Vi skal have 6 mm fuge cirka, plus luft inde ved væggen. Så vi trækker 1 cm fra og afsætter 9 cm på flisen. Her er 40 cm, men da flisen er 30 cm, er vi nødt til at sætte 40 cm af ude på gulvet. Vi trækker 1 cm fra igen her, så vi har 39 cm, og trækker en streg til de 10 cm. Så har vi, hvor flisen skal skæres. Med en hård klinke, som vi har valgt her, er det nødvendigt med en vådskærer. Den kan lejes på trælasten. Da det kan være lidt svært at få mørtlen rundt i hjørnet, er det nemmere at lægge det på klinken, inden vi limer den ned. Vi bruger lige vores små hjørne markeringsbrikker. Og så husk at måle hver klink, fordi muren kan være skæv. Så man kan ikke bare skære en og så måle dem alle sammen derind. Jeg har nu afsat 2 streger,
hvor min flise skal ligge. Jeg har fundet mit hjørne og afsat punktet på flisen. Så måler jeg 20 cm, trækker 1 cm fra til luft, 6 til fuge og 4 mm til væggen. Det samme gør jeg herover. 13,5, 12,5 cm. Så skal vi have slået en streg fra vores punkt i hjørnet. Og det samme på væggen her. Midten af røret finder jeg ved at bruge min streg, hvor flisen ligger, og ind til midten. Så aftegner jeg 27 fra kanten. Fra midt af røret til flisen er der 14,3, som vi afsætter her. Derved har vi vores rørgennemføring. Jeg er nu i gang med at vaske gulvet for sidste gang forhåbentlig, for det slør, der ligger efter vores fugemørtel. Klingerne har ligget i 2 døgn og tørret, inden vi har fuget dem. Og så har vi fået monteret vores sokkelsten herovre. Læg mærke til, at vi har en gummifuge nede i bunden. Det tager de spændinger, der er imellem gulv og væg. Det er vigtigt, at det er en gummifuge. Men nu er det lige her vasket færdigt.